Ja, nu flyver jeg. Nu skal jeg ud i rummet. Afsted med mig. Så må vi hellere komme afsted ud i rummet. Kammerat, rumskib. Jeg må hellere undvige, og så skyld efter ham. Så skyld. Skyld. Og så skylder vi. Ja, så kan vi få ramt på ham. Yes, jeg fik dem. Jeg må hellere flyve tilbage til jorden, så jeg kan lande igen. Og så må vi hellere flyve efter dem. Nu skal de dø. Nu skal de dø. Ja. Jeg må hellere lige blinke herude i rummet. Så blinker vi lige lidt til den ene side. Og så den anden side. Ja, og så skyd. Ja. Så skyd. Ja, så skyder vi. Nå. Men nu må jeg hellere vende om. Nu har jeg fået ramt de her banditter. Ned på jorden igen. Ja. Super godt. Yes. Det var godt, så er vi landet. Og jeg kan også fange efter skurke. Så. Jeg stopper alle banditterne. Det gør jeg. Jeg stopper alle banditterne, og så skal de bare... Så skal de bare... Bum. Og ja, det er kun min drøm. Ja, min gode drøm. Jeg drømmer om at blive rigtig super. Ja, min gode drøm. Man kunne være mange ting. Ja, nu tror jeg vil lege videre. Ja, vi gider ikke at lege mere. Nej, nu vil jeg vågne fra min drøm. Jeg synes, jeg har drømt nok. Slut med at lege. Nu vil jeg op. Hallo, vågner op. Hallo, væk op. Du skal op, kom nu. Kom nu, du skal op. Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke vågne? Hallo, kom nu. Nå, jeg tror, jeg vågner. Vi ses. Så blev man også ringet hjem. Ja, jeg var lige på ferie, mand. Så blev man ringet hjem, og nu er der kommet en ny sag, som man skal opklare. Altså. Som agent kan man heller ikke holde fri hele tiden. Nej. Hele tiden et eller andet. Nå, men jeg er ude og træne mig på min klatter. Der. Ude og klatre på taget for at lære. Og klare sig i omgivelserne. Det er også meget svært, men sådan er det. Ja, sådan er det. Når man heldig er igen nogle gange, så skal man da ud i nogle ting. Hvad skal man se i form af måske, men det skal man jo være klar til at fange skurken. Så. Jeg skal nok komme op. Ja, det er sjovt, når vi skal ned. Vi skal jo bare gå ned ad væggen. Det er hårdere at komme op. Så, det går da snelt det her.
Søren, var det for en lyd, jeg heller kunne se. Søren, skidt der. Hvor er min knald henne? Var lige her? Ej, den er eksploderet. Hvem har eksploderet min knallert? Det vil jeg finde ud af. Som sagt, så skal jeg nok ikke finde ud af, hvem har smadret min knallert. Ej. Altså, det bliver spændende, hvad jeg skal lære i dag i skolen. Jeg hørte, det kun skulle være mig i dag. De andre er hjemme og holdt ferie. Så sådan er det. Jeg har jo så meget andet at lave, når man er agent. 117 ting, der hele tiden skal laves. Ah, ja. Så må jeg hellere komme ind. Nå, vi skal til at regne. Jeg får en lektie for til i dag. Her i skolen. Nu skal jeg lige se. Så. Det var nemt, det der. Så skal man sørge for. Ja, jeg har et problem. Jeg har en eller anden mand. Jeg er lige blevet ringet op. Ja, det har mission, at jeg skal finde den her mand. De siger, at jeg har mission til det, de har hørt. Så det ved jeg, om det passer, men nu skal jeg finde ham. Nå, nu kommer jeg. Så må jeg da fortsætte. Jeg skulle have nogle plusstykker. Og hvad man kan stoppe her. Ja, jeg cykler. Må det komme afsted. Tak for i dag. Nå, så skal jeg tage hjem. Det var en dejlig skoledag. Ikke så mange elever i dag. Nej. Det bliver noget rart at komme lidt hjem igen. Ja. Yeah. Indtil. Ja, efter den blev sprunget i luften. Nej, det er en fin knallert. Hold op, hva? Det der er en helt ny, næsten helt ny knallert. Måske lidt brugt, men ved du hvad, den tager jeg sgu. Ved du hvad, den køber jeg sgu. Ja. Yeah. Det er dejligt, at du havde den her knallert her. Den er glad for, den ligner fuldstændig, den jeg havde før. Fantastisk. Den køber jeg sgu. Tak. Nu er jeg lige taget ud her på min missionsopgave, fordi jeg er nødt til at finde ud, hvor ham manden gemmer sig, inden han fryser hele jorden til is. Vi er jo nødt af, at vi skal leve en is, hvor er kold. Så jeg tager ud af stand som det er min mission. Ja, yeah. Det er godt nok undeligt, men jeg ved jo godt, hvor han kommer fra. Ja, kommer jo tilbage på tiden, ikke? I fortiden. Så nu må vi se, om vi kan få ham tvinget tilbage, eller hvad. Hvor er jeg henne? En skov. Jeg tror, jeg går den vej. Nej, jeg tror, jeg går den vej. Eller hvad jeg nu gør. Jeg går den vej.
jeg tror, jeg... Vi kender. Hvor hen er jeg henne? Ej, jeg skal skynde mig. Nej, det er fordi, jeg vil fange mig. Ej, jeg må have skynde mig. Nej, jeg skal væk. Ej, nej, jeg må ikke fange mig. Nej, det fik mig. Ej. Ah, hvor blev jeg? Hvor er jeg henne? Shit, jeg er fanget. Det var også ham mand, der sendte mig til, jeg tror, jeg er tilbage i vikingtiden. Det kan være, jeg har overtaget hans post. Hvor er min sko hen? Ej. Jeg siger, der går en weekend derovre, han er min sko på. Kom med min sko. Hey! Hey, kom med dem. Så, nu smider jeg dem. Jeg må komme fri, og så må jeg se, hvordan jeg kommer hjem igen. Der må være en familie her, eller et eller andet, der kan sende mig hjem. Nu vil jeg se, om jeg kan finde min sko. Jeg synes, jeg kan se min sko derovre. Jeg går lige over og henter dem. Ej, altså, hvordan kan de gøre sådan noget? Nu vil jeg se, om jeg kan finde en familie, jeg kan bede om hjælp, så jeg kan komme hjem herfra. Ej. Ja, jeg har lige fået noget andet tøj på. Heldigvis så nåede jeg, der har fået noget ekstra tøj med, da han sendte mig tilbage i tiden. Om den onde mand. Så nu har jeg lige skiftet tøj. Efter jeg var fanget der, jeg var godt nok noget våd og noget beskidt. Var lidt våd og beskidt, efter jeg var fanget de der vikinger. Så heldigvis så fandt jeg nogle ekstra tøj, som åbenbart røg med til. Så nu har jeg lige taget nogle andre tøj på. Og nu er jeg taget ud i skoven her efter, og det er stået væk fra vikingerne. Det var godt nok slemt. Nu skal jeg finde den her mand. Han skal hjælpe mig med at sende mig tilbage. Så jeg kan komme hjem igen, så jeg kan få fanget den her mand, inden han laver rodramme. Men de siger, at han skal bo herovre, så jeg går derover. Og så må jeg jo se, om han kan hjælpe mig. Ja, men han skal bo herovre, så jeg må hellere komme derover. Men det er godt nok en kæmpe skov at vandre i. Åh, der er så mange træer, man skal... Ja, det var da godt, at familien kunne hjælpe mig. Så jeg kan komme hjem. Men man siger, man kan ikke se ham. Man kan kun høre ham og snakke til ham. Jeg fryser. Det er koldt. Det er jo ikke sommer. Og det er midt i efterårstiden. Hvordan kan weekenden holde sig så varmt? Det må have noget godt med tøj på. Jeg må hellere komme videre. Ja, men det er jo den her vej her. Så må vi se. Ja, jeg kan jo ikke lige helt huske, hvad han skulle hige. Hvad var det, hun sagde? Hvad var det, hun sagde? Asger eller sådan noget. Asger! Asger! Han skulle være her i nærheden. Men det er så lige det, hvor han i nærheden. Jeg må lige gå lidt frem og tilbage, så må jeg kigge lidt. Men han er jo synlig, så det var svært lige at se, hvor han skulle være henne. Så jeg kan høre ham. Ja, det er mig. Jeg kom her, fordi jeg skulle gerne sendes hjem. Jeg kommer ikke herfra. Hvor er du henne? Nå, jeg skal lige den her vej. Ja. Jeg skulle gerne sendes hjem. Hvad skal jeg? Okay. Så du vil gerne hjælpe mig? Ja, jeg kommer i 2020. Kan du sende mig dertil? Det var dejligt, så kan jeg nemlig komme hjem. Okay, det vil du gerne. Hvad skal jeg finde? Okay. Hvor er det henne? Okay.
Det gør jeg så. Tak for hjælpen, hvor du så er. Det er dejligt at kunne komme hjem igen. Det går nok længe mere. Jeg tror, jeg har fundet træerne, jeg skal gå igennem. Så kan han komme hjem til min tid. Så må jeg se, om jeg kan finde ham, inden han fryser hele på den tid. Men jeg tror, det er her. Det er vist porten. Så den må jeg hellere gå ind i. Ja, yeah. På vej hjem ind i lyset. Ja. Yeah. Ah, søren er det der herude i min have. Et gravsted. Der står det her. Her hviler det i fred. Bare det ikke er mig. Bare det ikke står mit navn på det. Det var da ondt. Et gravsted her. Det har jeg ikke betalt for, da jeg købte huset. Det skulle være et gravsted. Mærkeligt, hvem det kunne ligge her. Jamen, det er jo også snart Halloween, så... Ja, det er også snart Halloween. Så jeg kan fange den her mand på min egen cykel. Ja, det bliver spændende. Jeg kan fange ham. Så er du over i skoven for at lede efter den mand her, for at komme videre, for at finde ud af, hvor han gemmer sig henne. Jeg skal nok stoppe ham, og så når jeg endelig har ham, så stopper jeg ham. Men først skal jeg herover, så skal jeg så tælle op, fordi jeg skal sove. Ja, jeg skal også passe på, fordi der er troldehoved, og de siger, at de spiser mennesker, så dem skal jeg også passe på, at de ikke lige fanger mig og siger haps og fanger mig. Så, men jeg går videre op til mit telt, så jeg kan sove. Nu går nok være træt. Så man er agent, så skal man stadigvæk have noget søvn. Og jeg skal også passe min skoletid, for den skal jeg også passe. Så det skal jeg også passe min skoletid. Så ingen kun i weekenderne der på farten. Jeg er lige ude på at stoppe den her mand her. Han løb den vej. Nu skal jeg fange ham. Se hvad manden gør ved mig. Han er lige mudret over mig. Det kan han vende sig. Nu er jeg jo helt mudret til. Jeg skal nok finde ham. Ja, jeg er lige sammen med mine gode venner her. Vi er lige ude at lege lidt krig her. Og så... Jeg skal se, om jeg kan nå at skyde dem, før de skyder mig. Så jeg gemmer mig lidt. Jeg tror, jeg kan finde dem. Ja, mine venner de er blevet taget af dem. Det er kun mig tilbage. Jeg tror, jeg går over, så må jeg se, om jeg kan redde dem.
Ja, nu giver de andre drenge ikke at lege krig, men nu skal vi til at lege vikinger. Ja, nu skal vi ud og slås. Ja. Manden fik de også fanget. Jeg kunne ikke nå at fange ham. Han var usynlig, så jeg kunne ikke finde ham. Men nu vil jeg jo lege videre med mine unger. Aha.